Solomon Opoku, 17 år, midtbanespiller, Brøndby U19. Nej, han spurgte bare lige, hvis jeg havde det. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Solo, velkommen til det gule studie. Tusind tak. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så lad os bare starte, hvor det startede for dig. Hvor du er opvokset hen? Jamen, jeg er opvokset i Brøndby Strand, ikke særlig langt væk fra stadion. Og jeg startede her i klubben med at spille som 5-6-årig, og så har jeg egentlig bare været her siden. Så du er det, man kalder one club man? Ja. Du har aldrig haft, altså har du aldrig været op og vende, at du skulle noget andet end Brøndby? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg har haft det godt her, og nu har også været i lang tid, så der har aldrig været noget med et klubskift eller noget som helst. Og var det bare naturligt for dig, dengang, altså sådan, at du voksede op i Brøndby Strand, at du skulle spille i Brøndby IF? Jamen, altså, nu har jeg en god ven i børnehaven, som spillede heroppe i klubben. Hvis far også var træner for hans hold. Og så på en eller anden måde, så startede jeg heroppe. Så det var meget lige til. Ja. Og er der nogen, som du sådan har... Nu spiller du U19-bold i Brøndby her. Er der nogen, der du ligesom har kunne følges med hele vejen, når du har spillet her så mange år? Ja, Benjamin Luca har jo spillet med, siden jeg var cirka 7 år gammel. Så han er jo stadig, så... Vi har jo spillet sammen i rigtig mange år. Så er det også blevet mere end en holdkammerat, altså en god kammerat, eller hvad? Ja, han er også en virkelig god ven uden for banen. Hvordan har det været sådan for dig at vokse op på Vestegnen og spille i Brøndby? Har det bare været fodbold, fodbold, fodbold? Ja, altså det har bestået meget af fodbold. Det har altid været fedt, og det ligger jo sådan lige tæt på der, hvor jeg bor, altså klubben. Ja. Du har også en bror derhjemme, ja. Som også spiller fodbold på højt niveau. Så hvor meget har fodbold fyldt hjemme hos jer? Jamen, det har jo fyldt utrolig meget. Ikke nok med, at vi spillede i samme klub, da vi var yngre, så har vi også spillet en masse uden for banen. Så det har fyldt rigtig meget. Og hvordan er det? Er I nu, hvor tæt er I på hinanden aldersmæssigt? Der er et år mellem os. Okay, så I er næsten jævnaldrende. Ja. Ja. Har I spillet på hold sammen også i Brøndby? Nej, det nåede vi ikke. Men han skiftede til Lyngby. Mm. Og det er faktisk ikke så lang tid siden, I har jo mødt hinanden en del gange. Mm. Hvordan har det været, at I blev sørst over for ham? Det har jo været lidt sjovt, når man skal møde hinanden på banen på hver sit hold. Så har der altid været sådan lidt sjov med, hvem der er der, så ender med at vinde, og så kan den anden bror ligesom drille den ene. Så det har været lidt sjovt. Og hvad med mor og far? Hvem hæpper de så egentlig på? Brøndby eller Lyngby, når I lige sagde det? de vælger ikke rigtig side. Så er de Schweiz og neutrale. Ja, de neutrale. Det er nok meget fornuftigt. Ja. Solo, hvordan oplevede du sådan fra der, hvor... Hvornår begynder det sådan, at fodbold bliver lidt mere seriøst for dig ude i Brøndby? Jamen, jeg vil sige, det har jo altid været sådan ret seriøst. Men... På et tidspunkt, så kan man jo også godt mærke, at det ligesom bliver mere seriøst, da folk ligesom bliver valgt fra, og der kommer nogle nye ind. Så ja, der kunne jeg ligesom mærke, at okay, nu bliver det seriøst. Var det med til at skærpe dig, at der kom noget mere konkurrence og sådan noget? Nej, det vil jeg egentlig ikke sige. Altså, det har aldrig været sådan noget med, at der var noget, man skulle frygte eller noget som helst, men man fik bare lige den her fornemmelse af, at okay, nu bliver der sorteret nogen fra, og nu kommer der nogle nye ind, så altså, hvis man vil være, så må man ligesom præstere. Ja. Og hvordan har du oplevet din år sådan som masterclass-spiller, altså primært fra U14-15 stykker og så op til nu, hvor du er U19? Jamen, jeg synes, det er gået godt.
udvikler mig en del som spiller. Så er det klart, at der selvfølgelig er nogle udfordringer en gang imellem undervejs, men dem har jeg fået taklet, og nu er jeg her som U19-spiller. Og hvordan også det der med, at nu er du en af profilerne på U19-holdet, men du havde også en lidt svær start på den her sæson, så kan du tage os lidt med igennem den sæson, du har gang i nu? Jamen, i starten af sæsonen blev jeg jo skadet i opstarten, og fik så endnu en skade efter det, med en forstrækning i foråret. Så var det klart, så skulle jeg ligesom tilbage og til at finde noget niveau igen, og holdet spillede jo godt, så det var ligesom lidt svært i starten at spille sig ind på holdet igen til en startelver, men her ved årsskiftet, der er bare kommet godt tilbage, og virkelig har fundet mit niveau igen, og så har jeg bare gjort det godt. Og hvis du skal beskrive for dem, som ikke har set så mange U19-kampe i den her sæson, hvad du er for en type spiller, hvilke positioner kan du dække, og hvad er dine styrker? Jamen, jeg kan spille alle positioner på midtbanen. Jeg er god på bolden, og jeg er god til at drible og kombinere med mine medspillere. Du er meget en holdspiller, når man ser dig udefra. Kan du købe ind på den? Ja, det passer. Hvis du så skulle sådan, som person, det kan være lidt svært at beskrive sig selv, så hvis du skal prøve at sætte dig i din holdkammerat afsted, hvordan tror du så, at en af dine holdkammerater vil beskrive dig som person? Nok som en lidt stille type, men en, som man altid sådan kan gå til og tale med, og som en, som gerne vil hjælpe en, ja, og så ydmyg. Er det noget, du sætter en ære i, det der med at være en god holdkammerat? Det kan jeg lidt høre. Jeg føler, det er vigtigt. Man vil jo altid også godt selv modtage hjælp, når man har brug for det, så derfor vil jeg også gøre alt for at hjælpe mine holdkammerater. Ja. Og nu er du inde i en rigtig god periode og spiller rigtig mange gode kampe for U19-holdet. Er der nogle ting, du arbejder på lige nu, i forhold til, hvor du gerne vil forbedre dig? Ja, altså, mit spil uden bolden skal forbedres lidt. Og det er også noget, som jeg har arbejdet en del med. På bolden plejer jeg ikke at have de største problemer, så hvis jeg ligesom kan blive bedre uden bolden, så kan jeg blive sådan lidt mere en komplet spiller. Ja. Du har også, altså du har trænet med Superliga-holdet i dag. Du har været ret meget med op omkring Superliga-holdet her i 2022. Hvordan har det været? Jamen, det har været fedt. Det næste niveau efter U19 er jo seniorfodbold, så det er fedt sådan at få en fornemmelse af, hvor højt deres niveau er, og sådan, hvad det er, man ligesom skal komme op og ramme. Så det har været fedt. Hvordan har det så været? Altså, har du kunne være med, eller har det været chok, eller hvordan har du oplevet det med at komme op og være med der? Jamen, det har selvfølgelig været lidt svært nogle gange. Det er et helt andet niveau end U19. Men jeg synes, at jeg har gjort det fint de gange, hvor jeg har været deroppe. Så ja. Og du har også spillet med en del reserveholdskampe efterhånden. Hvad får I unge spillere ud af at være med i dem og blive matchet på seniorniveau? For det er jo seniorkampe, de her reserveholdskampe. Så det er klart, at man bliver matchet på en lidt anden måde. Altså, ens modstander er lige pludselig større end en, hurtigere end en. Så man bliver udfordret på en anden måde, og så må man jo ligesom prøve at se, om man ligesom kan matche deres niveau på en eller anden måde ved at tænke hurtigere i sit spil. Så ja. Ja. Hvordan ser fremtiden ud for Solo i Brøndby? Hvornår er det, du har kontrakt til med klubben? Her til vinter og udløberne. Så hvad er det, du skal bruge altså det næste? Jeg ved ikke, hvor mange måneder der er tilbage, men hvad er det, du skal bruge resten af året på ligesom at få bevist over for klubben? Ja, jeg skal udvikle mig så meget som muligt. Og så skal jeg kunne vise, hvor højt et niveau jeg ligesom kan spille på. For at, ligesom, hvis jeg er heldig nok at kunne forlænge min tid her i klubben, det vil være fedt at spille foran de mange fans på stadion i dag, når man har været her i så lang tid. Ja, det er næsten lidt overflødigt at spørge, når du har spillet i Brøndby, siden du var 5-6 år, og du opvokset i Brøndby Strand. Så det er vel drømmen? Ja, det er det. Helt klart. På Superliga-holdet? Bestemt. Hvad vil det betyde for dig, hvis du kan få den drøm til at gå i opfyldelse? Det vil betyde rigtig meget. Altså, nu har jeg som sagt været her i lang tid og bor i nærheden, så drømmen den har jo ligesom altid været der, siden jeg startede heroppe i klubben. Så det vil være utrolig fedt.
Betyder det noget for dig at kunne se en spiller som f.eks. Jesper Lindstrøm, som også kommer fra Brøndby Strand og har spillet herude i mange år og taget turen op gennem Masterclass? Altså, er det sådan en historie, der kan inspirere dig? Ja, det er klart. Han har været en kæmpe inspiration. Han har også kendt lidt før, fra da han boede i Brøndby Strand. Og han har ligesom vist vejen som, eller for en som mig, da vi fra samme sted. Og nu gør han det også godt i sin tid i udlandet, så han har 100% været en inspiration for mig. Var han også sådan en, der godt kunne finde på at komme ned på banerne og spille bold i Brøndby Strand, eller hvad? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, jeg tror ikke, jeg har spillet bold med ham i burene. Ej, der er også lidt ellers forskel på jer to, ikke? Jo. Ja. Men hvad skal der til for, at du kan nå det næste skridt? Det er klart, jeg skal udvikle mig som spiller en hel del. Mine spidskompetencer, dem skal jeg kunne bringe i spil endnu mere. Så er der sådan nogle ting, som jeg skal arbejde på, dem skal jeg så kunne ligesom blive bedre til, sådan, så det også bliver en del af mit spil. Ja. Er der en spiller i Superliga-truppen, som du sådan kan kigge på eller inspirere og lære af? Jeg synes Anis, han spiller på bolden. Han kan selv være farlig for en mål, men også sætte sin holdkammerat op. Ham kan man blive lidt sådan inspireret af. Ja. Og hvad hvis du kigger sådan på verden? Hvem er så, har du nogle idoler, som du lader inspirere af? Ja, sådan, siden jeg har været helt lille, har der været Ronaldo jo. Nu er det klart, at vi spiller ikke rigtig samme position og sådan, så det er lidt svært sådan at inspirere sig af ham på den måde nu. Men ja, han er mit idol. Fedt, Solo. Jeg glæder mig til, at vi forhåbentlig får dig at se inde på Brøndby Stadion inden for en overskuelig overrække. Du siger tak, fordi du var med her. Selv tak.